YouTube. Og den video, det er en speciel video, for jeg begynder at starte op på noget nyt. Jeg ved godt, der ikke har været videoer ude i rigtig lang tid, men jeg har ikke overhovedet det. Jeg har også helt glemt det, at jeg havde en kanal og sådan noget. Så her kommer der en video med, der kommer 3 dele. Altså første del, anden del og tredje del. Altså, hvad nu hvis? Hvad nu hvis? Og det kommer i en. Så håber I nyder det. Hvad nu, hvis jorden gik under om 2 timer? Det jeg gad gøre, det var, at jeg kan skaffe alt det mad hurtigt som muligt, og alt det dyner, alt det jeg kunne, ringe til mine venner og familie, og så komme ned i den største kælder, der var i dem jeg kendte. Og så skulle de bare sige til nyhederne, og så, ja, det gad jeg gøre. Hvad nu, hvis McDonald's ikke havde åbent? Nej, er det lukket nu? Det er man kan lukke med et år, men altså, det giver bare meget hurtigere. Jeg kunne ikke gøre noget for at redde det. Men nu hvis dit hus brændte, og du kun havde et valg og redde din mor eller dig selv? Der tror jeg lige, jeg har misforstået dit spørgsmål, Jens. Ja, Jens, hvor fanden. Hvis du havde 3 ønsker, hvad skulle det så være? Det gad så meget være, at den ene ting, at jeg kunne have en knap, så sådan en fjernbetjening, hvor jeg kunne trykke mange penge, jeg gad have, så kom der bare penge ud hele tiden. Og den anden ting, det gad være, at jeg kunne have sådan en maskine, så jeg kunne gøre sådan, så jeg kunne lige bestemme de mennesker, eller stoppe tiden, kan man sige, og så kunne jeg skrive ned de mennesker, som ikke skulle stoppe tiden. Og så den sidste, det skulle nok være, at jeg kunne have sådan en knap, hvor jeg kunne trykke voksenbarn. Men jeg ved ikke helt, hvad den nummer 2 er. Men I skal have tusind tak for, at I gad at se med. I må meget gerne smide et like, subscribe på min kanal. Men hvis I har nogle idéer til næste video om, hvad nu hvis, så må I gerne skrive ned i kommentaren om, hvad nu hvis der skete et eller andet. Hvad nu hvis det brændte eller sådan noget. Så må I gerne skrive ned i kommentaren, hvis I gerne vil have, I skal være med i min næste video, og den kommer nok ud i morgen, jeg ved det ikke, eller senere. Ja, men hvis I synes videoen var dårlig, så skriv i kommentaren om hvad jeg kan gøre bedre. Og hvis der er noget, I vil spørge mig om, så direkte også skriv i kommentaren.